og velkommen til dagens vlog. Lige nu så går Sisse og jeg på vej i skole. Nej, på vej nu til bussen. Der var sneet ret meget i nat. Lige nu der kan man se. Og Sisse står også og vlogger. Hej, vi laver en statusopdatering. Status lige nu er, at vi venter på mig og Filippas hostfar, som skal hente os og køre os til The Outlet. And then we're going to have dinner. Ja, det tænker jeg også. Jamen, skal jeg kalde ham farmand? Ja. Okay, vores farmand. Seriøst, jeg hader, når daddy lader mig vente. Bare ring til ham. Jamen, jeg har ringet til ham 4 gange. Ring til Dalle Rose, mand. Hun er på arbejde. Dalle Rose skal ikke gøre noget andet, end at skælde ham ud. Ja. Ikke godt gået, farmand. Hallo, Felipa. Yep. Come on, daddy. Hello, my love. Og så i dag er vi nede i et det er så jævla stygt her. Aja, hun er inne og kjøpt noen fake Uggs til mammaen sin. Og Philly, hun prater med en dulle fra Danmark eller noe sånt. Så det er sånn, det som skjer her i dag i Canada, i Ottawa. Det er at vi er i Tanger Outlet, og det er jævla dumt. Okay, vi har lige været ude at shoppe. Vi har købt alt muligt lækkert. Oh my god. Og nu skal vi over til min daddy, så vi kan køre ud i grocery store og købe en masse food. Og så skal vi købe nogle bagels til mig og Aya. Og så skal vi ned i downtown og spise med pigerne. Okay. Så vi er lige kommet til downtown Ottawa. Og har så church ting. Oh my god. Er det ikke Parliament Building? Jo, det er Parliament Building. Og piger. Og vi skal mødes med pigerne, så skal vi spise middag, og det er så fedt herude. Woohoo! Okay, så lige nu der sidder vi på en restaurant, alle piger, og vi skal have noget mad. Så det lækker godt. Vi er i Ottawa lige nu, i downtown. Jeg skal have en cactus burger with fries, no salad. Hej vloggen. Vi går her sammen med Sisu. Hej. Og den er... Det er landet 10 minutter over 7 lige nu. Og vi er på vej ned til bussen her nu, og så skal vi i skole. Og det er pretty much alt, vi skal i dag. Så skal vi lige ned og kigge på et fitnesscenter. Men ja. Oh my god, den her lyd. For eksempel froderen den tid. Oh my fucking god. Nå, hej og velkommen til dagens vlog. Jeg har lige sat mig nu på knæ, for jeg skulle stoffe til noget slik, men nu kan jeg komme op igen. Men status er, at jeg har mistet min pung. Det er så klamt, Fluff. Nå, jeg har mistet min pung, så nu skal jeg trøste spise, og det er lækkert. Jeg kan se, så I kommer op herfra igen, Sisu. Hej, Sisu. Okay. Nå, vi er i Candyland. Og jeg har fundet ægte lakrids. I'm pretty happy. Og ellers går vi her i chipsverdenen. Jeg vil godt have nogle nachos. Hallo. Jeg vil godt have nogle nachos og dyppe. Vil du ikke også det? Nachos og dyppe? Nachos og salsa. Could you get the camera out of my face, please? Oh my god, it's a joke. Ja. Det er vegan pizza, bro. Ej, Lutz, jeg begynder at græde. Lutz. Med en shirt, ikke?
mega tørt. Kunne det ikke være luksus? Okay. Så hej bloggen. I dag der skal vi ud og se en masse historiske ting af parlamentet. Og så skal vi ud og spise senere på sådan en hyggelig diner. Og ja. Hvor går vi hen? Vi er i Rideau Center, eller Rideau Center, eller hvad det nu er, det hedder, i FM. Det er super hyggeligt, der er en masse gode butikker. Du kan få te og sådan noget. Status er god. Status er positiv. Vi drikker øl. Og tequila. Den franske ølklub. Tequila. Er vi alle lige. Skål! Skål! I øllet fri er vi alle lige. Skål! Skål! Status er lige pt. Og vi sidder på en fin sød restaurant, drikker lidt vin, spiser lidt kylling, spiser lidt burger, og vi hygger bare. Det er bare sådan stemning lige pt. Hej og velkommen til dagens vlog. Lige nu så er jeg sammen med Sisu inde på mit værelse, og Aya og Filippa er lige gået. Og vi har bare haft sleepover og set sår. Hvad laver du? Jeg vil lave en koldbøtte. Nej, lad være med at flytte madrassen. Du skal lege med mig. Vil du ikke lege? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sana. Happy birthday to you. Now, Sana, you have to make a wish and then blow. Blow, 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 blow. Keep going, keep going. Yeah! Oh, one more. Så har du vlogget nok for i dag. Hej hej.